Livsfoto er en professionel virksomhed, som løser fotografiske opgaver for både virksomheder og private. Livsfoto producerer erhvervsportrætter, profilfoto, portrætfoto, skolefoto og reklamefoto. Livsfoto producerer endvidere foto til uddannelsesinstitutioner, videospot til virksomheder og reklamefilm i fuld HD. Alle projekter bliver lavet i tæt dialog med kunden for at sikre kvalitet igennem hele processen. Alt i foto, video, redigering og print er in-house for at sikre et optimalt produkt. Livsfoto. Foto for livet.